Hvad så altså, velkommen tilbage. En video med, hvor jeg laver, eller hvordan man piller skiven på en Hot 50. Det her Vest. Jeg vil så lave lidt om i sidste video. Det kan vi faktisk lige gå igennem, når vi er. Jeg har fjernet nogle klistermærker her rundt omkring. Der. Og fælgebåndene. Og lavet hvide skrift på dækkene. Og så på den anden side. Der vender man rundt og fået gitter i, som er nice ud. Og lavet nummerpladen. Og den er så med strips. Nå, faktisk. I hvert fald det værktøj, du skal bruge. Er meget simpelt. Burde man have. Lige prøve at se, for det er åbent. Kan jeg ikke. Men boom. Du skal bruge en 8 mm. Sådan gider der. 8 mm der. Og skræden og alt sæt. Og en forlænger. Den er helt forlænger. Der. Herover skal du bruge en. Hvad det er det? Nej, fuck. En 14'er. En 15'er. Og en 16'er. Hvor er det før? Der. 14 af de her lidt større nogen til at få selv med blæsehjul af. Eller svinghjul, for godt de kalder det. Så inde. Så en skal jeg bruge. Og større en. Den her. Det var en, ja, normal en. Og give. Og så en fladskotrækker. En eller anden normal en. Godt. Så jeg skal lige have den, jeg skal lige have den op på den her. Så faktisk jeg får igennem alle de her skruer. Sådan, og jeg har også fået for her på. Okay, så. Først vil jeg tage det lille skåndvalgsæt. Hvis jeg også har en 14, er sådan nogle der skal nok komme op til 13 desværre. Så kan jeg også bruge det, hvis jeg har. Det ved man ikke, om jeg har faktisk. Au. Kom lige igen. Sådan. Det kommer jeg tilbage igen. Boom. Her er lige skruer, du skal skrue ud. En der. Shit. Sådan der. Så har jeg fået motorskallet her. Her er jo den motorskallet, der ser ud. Og det er den. Den pinbolt, der sidder der. Det er den, der sidder fast. Der er sådan en lille hul. Hvis I kan se det. Sådan. Jeg ved ikke, om I kan høre om nejen. Nå. Man behøver ikke at tage den der slange, der er. Man kunne godt, hvis man vil. Flest det bare på en flad skotrækker. Så laver vi lige der. What the fuck? Og her er så radiatoren indunder. Der er så radiatoren. Godt så. Så tager I jeres flasketrækker. Sætter den ind. Der hvor de hakker der, de her. Shit.
Sådan der. Lige der, hvor de hakker der lige er. Hvis den gider fokusere. Sådan. Burde de der hakker der være lige derovre. Den er lige der. Lige der. Godt. Så tager I også store toppen eller skrald. Stopper dem der. Find ud af, om det er den rigtige vej. Det er det godt. Så det er det faktisk nemmere med 2 hænder, så jeg kommer lige igen. Men man skal bare skrue den her på sådan der. Der kan I se. Man skal bare holde fat i den her, imens I tager med den der på den anden hånd. Så det vil jeg lige gøre. Kommer igen. Godt, så når jeg får den her, så bare med at sådan der. Bum bum. Og så der. Og så en lille møtrik. Sådan der. Gider fokusere. Sådan. Og så er der en lille møtrik. Okay. Så bare kan jeg tage den der ud. Sådan. Læg den til side. Og så er det så det her, I mangler tilbage. Og noget andet. Der er sådan... Fuck, nu ser man. Sådan der. Det er sådan en her, som der så holder på møtrikken. Den er på herude. Så den ikke smadrer ind i den der. Shit. Sådan der. Magi. Godt. Okay. Fokuser. Sådan. Så kan jeg godt lige tage den der. Det er meget nemt. Hold da kæft. Nå. Så kan jeg sige, at den er lige der. Der er en skive. Og hvis der er nogen, der siger, at der er en begrænsning i variatoren, det er det på nogle skutter, men det er det ikke på hot. Så det skal I ikke tro på. Fokuser for fuck's sake. Nå da. For at få I få keylrammen af, så er der måske bare en ud af, så tager den der af. Så skal I tage koblingen her. Og der skal jeg så tage fat ved den første af dem her. Og pres til. Og det skal lige gøre på 2 gange. Den er meget hård. Der er præcis den. Sådan der. I får godt nok nogle beskidte hænder som det her. Hvis den gider at fokusere. Og sådan der. Sådan. Nå. Der kan jeg bare lige skubbe den ind til. Den er bare sådan der. Så sådan der. Men ikke gør det her for langt, fordi det kan faktisk godt miste kilometer. Bare sæt den rundt om. Tag den ud. Og fordi jeg ikke skal have billedet, hvor jeg allerede blev stoppet 1 gang af Pansen. Den kørte 75 km/t. Der skal jeg bare have slibet den der runde. Førhen der havde jeg nemlig ikke membran i. Der kørte den 41. Så jeg bare sliber den her. Og bare lige for at bevise, at der ikke er nogen begrænsning på variatoren der. Så den ud. Sådan der. Her er variatoren. Der er intet. Og mine ruller de ved at være smadret. Så vi kan se hele vejen rundt om. Så hvis I skal skifte ruller eller noget, så er det sådan her, hvordan man gør det også. Bare sørg for, at de der små dutter, de kommer ind på dem der. Altså sådan her. Shit. Og de kan godt være, at de hopper af nogle gange, som min den gjorde. Det var nemt at sætte på. Bare sætte den fast på igen, så den ligger. Det er bedst at holde den fat, mens du tager den på. God damn. Jeg prøver faktisk at gøre det her med en hånd, det virker ikke særlig godt.
Okay, jeg kommer igen. Sådan. Så var man sætte den på igen. Fokusere. Thank you. Og det er den, der I tager fat med. Oj. Sådan. Jeg vil komme tilbage, når jeg har slimet den her skive. Be right back. Godt så. Når jeg gjort det, så bare med at sætte den på plads igen. Ikke. Det er nemt. Sæt den på der. Tequilaen. Sæt den henover. Bum. Læsehjulet. Bum. Fuck. Der. Fuck. Der. Og pas på, at ikke den kommer til at sidde mongol. Fordi den kan godt sidde fast. Hvis jeg strammer den, og den bevæger sig, som den gør nu, det er et dårligt tegn. Okay. Der gilder den op. Sæt den ind. Der igen. Drej den der vej. Og så bare køre derud. Shit. Jeg kunne ikke gøre med en hånd. Nej. Godt så. Sådan der igen. Jeg kommer lige igen, når jeg gør det igen. Sådan der.